Skal vi se. Ja. Kaskelotti i sommerhus. Vi er i gang med at øve. Lad os se, hvad bandet laver. Niels, du kan måske lægge for Kai. Vi er produktive. Ja, hvad siger du til det, Mads? Det er flot, Niels. Og mere. Mere nu. Hvad gør du sådan? Fordi jeg ved, jeg har haft bam, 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 bam. Som virkelig interesserende, ikke? Og nu har du i stortrummet. Så kan du bare lægge sådan. Græk, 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 græk. Sådan. Lad os lige prøve det. Prøv at gøre sig med for mig. Han flækker den. Ja, kan du også hjælpe det til. Så er banen i gang med at øve op. Ikke regne med, at vores EP udkommer en gang i marts nu her. Vi laver events for det. Så vi kommer og slår is i stykker hjemme hos jer. Det er turbussen, det her jo. Det er turbussen, den skal lige gøres klar til foråret. Ej, det er skide godt, Peter. Vi hænder med stadig med derovre. Så for så. Det er dumt, det her. Der er mor smadrer, ligesom Hulk. Kaskelot takker af her for tredje dagen på vores nye nummer. Vi ses.